Nogle gange er det de mindste handlingerne, som har den største effekten. Et smil, en udstrakt hånd, et venligt ord kan forandre et liv. Men hvad om jeg fortalte dig, at et enkelt, tilsyneladende ubetydeligt valg kunne være forskellen mellem liv og død? Hold dig fast, for dette er en historie, du aldrig vil glemme. Før vi begynder, husk at abonnere på kanalen og aktivere varsler slik, at du ikke går glip af flere inspirerende historier som denne. Den bitende vinterkulden lå som et usynligt tæppe over Oslo, og vinden bar med små fnug af snø, som dansede gennem den stille natten. Gatene var næsten tomme, kun nogen få forbipasserende hastede forbi med skærf trukket op til næsen og hænder dybt begravet i jakkelommerne. Helena, en erfaren sygeplejer med varme, mørke øjne og et hjerte, som aldrig sluttede at bry se, gik raskt mod trikkeholdepladsen. Hun havde netop afsluttet en lang vagt på sygehuset og kendte trætheden som en tung skygge over skuldrene. Tankerne hendes var allerede på vej hjem til den lille lejligheden med mygge plæd, en kop varm te og en bog, som ventede på natbordet. Men så, som en hvisking i vinden, fangede blikket hendes en skikkelse på en bænk i skyggen af en bygning. Det var ikke uvanligt at se mennesker, som søgte ly i mørket. Men noget ved denne personen fik Helena til at stoppe op. Det var måden, hun satte på, sammenkrøbet, som om hun prøvede at gøre sig usynlig, men samtidig dirrende af kulden. Den slidte jakken var alt for tynd for den iskalde natten, og rundt hende lå det ingen tegn til ejendler, ingen pose, ingen sæk, bare en person, alene i en by fuld af liv. Helena vidste, hvor let det var at gå videre og sige til sig selv, at nogen andre ville hjælpe. At hun ikke havde tid, at hun var for slitten, men hun vidste også, hvordan det føltes at være alene, og tro, at ingen så dig, at ingen brydede sig. Så i stedet for at fortsætte, gik hun mod den unge kvinde og satte sig forsigtigt på bænken ved siden af hende. Hun sagde ingenting med det samme, for hun vidste, at ordene måtte komme på rigtig måde. At nogle gange var stilhed den stærkeste formen for tilstedeværelse. Da hun til slut brød stilheden, var stemmen hendes lav. Men tryg, går det bra med dig? Det tog nogle sekunder før kvinden svarte. Hun så op, og Helena mødte et par øjne, som var røde af tårer, slitne, men fortsat bærende på en gnist. En gnist, som livet havde forsøgt at kvæle, men som fortsat levede derinde et sted. Jeg ved ikke, mumlede hun, stemmen så svak, at den næsten forsvandt i vinden. Helena trak pusten dybt og følte på vægten af de ordene. Hvor mange gange havde hun ikke hørt patienterne sige det samme, når alt føltes håbløst, når smerten var så stor, at selv det enkleste spørgsmålet føltes umuligt at svare på. Det er kaldt herude, sagde Helena til slut og tog skærfet sit af. Hun rakte det mod kvinden, som stirrede på det, som om hun ikke forstod, hvad hun skulle gøre. Tag det. Du fryser. Kvinden tog imod skærfet, men hænderne hendes skalv så mye, at hun næsten mistede det. Hun pressede det mod ansigtet, som om hun prøvede at skjule tårerne, som pludselig kom raskere. Tak, hviskede hun, og Helena kunne høre tyngden af det ene ordet. Ikke bare som taknemmelighed for plakket, men for noget dybere, for at blive set. Tak, gentog hun, lidt stærkere denne gang. Helena nikkede, og et øjeblik sagde ingen af dem noget. Det var noget magisk i det stilheden kunne rumme. En forståelse uden ord, en erkendelse af, at ingen mennesker burde sitte alene i kulden. Jeg hedder Helena, sagde hun efter en stund. Hvad hedder du? Kvinden nølte. Det var som om hun måtte hente frem navnet sit fra et sted, hun næsten havde glemt. Sarah, sagde hun endelig, så lavt, at Helena næsten ikke hørte det. Sarah, gentog Helena mygt, som for at forankre navnet hendes i virkeligheden igen. Hun smilte forsigtigt. Det er fint at møde dig, Sarah. Sarah så på hende, øjnene fyldt af noget Helena ikke helt kunne tolke. Var det mistro, overraskelse, eller kanskje en forsigtig, skør følelse af håb? Helena så se rundt. Kulden skar gennem klæderne hendes, men hun vidste, at den skar dybere ind i Sarah. Hør her, sagde hun, med en rolig, men bestemt stemme. Jeg bor ikke langt herfra. Det er varmt der. Og jeg har te. Kanskje en skål med suppe også. Du trænger ikke fortælle mig noget, du ikke vil, og jeg skal ikke stille dig spørgsmål, du ikke er klar for. Men jeg kan tilbyde dig et sted at være. Bare for i nat. Sarah nølte igen. Frygten for at stole på nogen var tydelig i de stive skuldrene. I den forsigtige måden, hun trak skærfet tættere om se på.
Verden havde lært hende, at ingenting kom uden en pris. At venlighed ofte havde en bagtanke. Men samtidig, hvad havde hun at tabe? Helena ventede, tålmodig. Hun vidste, at valget måtte være Sarahs. Og så til slut kom det et lille nik. Knapt synligt, men det var der. Helena rejste sig forsigtigt. Kom, sagde hun. Lad os få dig ind i varmen. Sarah tog et dybt pust og rejste sig sagte. Et skridt. Så et til. Og sammen forlod de bænken ind i natten mod et sted, der lyset ventede. Et stearinlys kan lyse op et mørkt rum, og nogle gange kan et enkelt øjeblik og medmenneskelighed tænde gnisten, som en person troede var slukket for altid. Helena og Sarah gik gennem de snødægte gaterne, side om side, uden hastværk, men ligevel med en følelse af retning. Sarah så ned på fødderne sine, mens de etterlod spor i den mygge snøen, som om hun var redd for, at dette øjeblikket bare var en drøm, som ville forsvinde, så snart hun mødte Helenas blik igen. Stilheden mellem dem var ikke anspændt, men snarere fyldt af uudtalte tanker og en forståelse, som ikke trængte ord. Helena kunne føle Sarahs nøling i de små pauserne, hun tog for hvert skridt, som om hun vejede hvert valg, hun nogensinde havde taget. Den kalde luften prikkede mod kinderne deres, og en svag duft af brændte vedkubber fra en nærliggende pejs blandede se med vinterens skarpe friskhed. Helena trak pusten dybt. Hun vidste, at hun gik på en tynd linje. Det var en kunst at hjælpe nogen, uden at de følte sig som et veldedighedsprojekt. Stolthed og smerte gik ofte hånd i hånd, og hun ville ikke, at Sarah skulle tro, at hun skyldte hende noget for denne ene natten under tak. Du trænger ikke forklare noget, Sarah, sagde hun til slut. Stemmen myg, men ligevel bærende gennem stilheden. Jeg ved, at livet nogle gange kan føles som en storm, du ikke kan rømme fra. Men til og med de længste vintrene må til slut vige for våren. Sarah snudede hovedet forsigtigt mod hende, som om ordene fik noget inde i hende til at løsne. Tror du virkelig det? Spurgte hun lavt, næsten som en hvisking. Stemmen hendes bar spor af tvivl, men også et ørelite håb. Helena smilte svagt og nikkede. Jeg har set det ske mange gange. Nogle gange er det ikke stormen, som må tage slut. Nogle gange er det vi, som må lære os at navigere gennem den. Da de nåede Helenas bygård, nølte Sarah et øjeblik på dørstokken. Det var et usynligt hinder mellem hende og varmen på indsiden. En barriere bygget af år, med mistillid, skuffelser og brudte løfter. Men Helena holdt døren åben for hende uden at presse. Valget var hendes. Til slut tog Sarah et dybt åndedrag og gik ind. Den første bølge af varme slog mod hende som en beroligende omfavnelse, og hun kendte kulden, som havde bidt sig fast i kroppen hendes, sagte begynde at slippe taget. Lejligheden var liten, men lun. Duften af vaniljelys og nylig brygget til fyldte rummet, og et tæppe var nonchalant slængt over sofaen. Et tegn på, at dette var et hjem, som blev levet i. Sarah stod forsigtigt ved døråbningen, som om hun var redd for at lægge igen spor på gulvet, for at tage op for mye plads. Helena lagde mærke til det og ristede på hovedet med et venligt smil. Gør dig komfortabel. Tag af dig jakken, så skal jeg lage noget varmt at drikke. Sarah nikkede næsten umærkeligt og begyndte sagte at løsne den tynde jakken sin. Bevægelserne hendes var forsigtige, næsten mekaniske, som om hun var redd for, at alt dette kunne forsvinde, hvis hun gjorde noget galt. Da hun satte sig på sofaen, føltes det som en handling af tillid i sig selv. Helena gik ud på køkkenet og begyndte at koge vand til te. Hun vidste, at den største gaven, hun kunne give akkurat nå, ikke var ord eller råd, men stilhed. Rum for pust, rum for at være. Sarah lod blikket glide rundt i rummet, mens hun ventede. Det var billeder på væggene, øjeblik fanget i tid, minder af mennesker, som havde betydet noget for Helena. Et billede af en ældre kvinde, som smilte varmt til kameraet, fik hende til at spørge, er det moren din? Helena kiggede over skulderen fra køkkenet og fulgte Sarahs blik. Ja, svarede hun med et lille smil. Hun lærte mig det meste, jeg ved om livet. Og om mennesker. Sarah nikkede sagte. Hun ser ud som en person, som vidste, hvordan man tog vare på andre. Helena kom tilbage til stuen med 2 dampende kopper te og satte sig ved siden af hende. Det gjorde hun. Men det tog lang tid, før jeg forstod, at man ikke kan helbrede alle. Nogle gange kan man bare være der. Slik at de ved, at de ikke er alene. Sarah stirrede ned i tekoppen sin, som om hun ledte et svar i den duftende dampen, som steg op. Det er vanskeligt at tro på det nogle gange, sagde hun til slut. Helena tog en liten slurk af teen
og satte koppen ned på bordet foran sig. Det er det, sagde hun ærligt. Men ved du hvad som er endnu vanskeligere? At tro, at man må bære alt alene. Sara så op, og blikkene deres mødtes. Noget i Helenas ord traf hende dybt, som om de åbnede en dør, hun havde holdt låst i lang tid. Kanskje, bare kanskje, var det muligt at lade nogen andre bære lidt af vægten, i det mindste for en liten stund. Stilheden, som fulgte, var ikke tom, men fyldt af forståelse. 2 mennesker, som satte i samme rum, ikke som redningsmand og den, som blev reddet, men som 2 sjæler, som forstod, at livet nogle gange krævede en udstrakt hånd. For første gang på længe følte Sara en slags ro sænke se over hende. Kanskje det ikke var noget galt i at tage imod lidt varme. Kanskje det ikke altid var nødvendigt at være stærk alene. Helena smilte forsigtigt. Vi tager en dag af gangen, ikke sandt? Sara trak pusten dybt, og for første gang på længe nikkede hun med en følelse af lettelse. Ja, en dag af gangen. Det er noget magisk med morgener, som begynder med en ny mulighed. Når solens første stråler glider forsigtigt gennem vinduet, fejrer de rummet i et gyldent skær, som om de visker bort gårsdagens skygger, og visker ind en ny begyndelse. Sara vågnede sagte, næsten modvillig, som om kroppen hendes endda ikke var vant til følelsen af tryghed. Hun blunkede nogle gange, lod blikket vende se til det mygge lyset, og det tog hende et øjeblik, før hun huskede, hvor hun var. Helenas lejlighed. Den lille sofaen, som havde givet hende mere ro på en nat, end de sidste månederne til sammen. Hun blev liggende en stund og lyttede til stilheden i rummet, kun afbrudt af svag rasling fra køkkenet, lyden af noget, som hældtes i en kop, duft af kaffe, som spredte sig sagte, blandet med en svag antydning af kanel. Det var en hverdagslig scene, men for Sara føltes det næsten surrealistisk. At vågne et sted, hvor ingen forventede noget af hende, hvor hun ikke trængte at bevise sin værdi eller kæmpe for at retfærdiggøre sin eksistens. Et øjeblik vurderede hun at blive liggende, bare nyde varmen under tæppet, og lade denne følelsen vare lidt længere. Men en del af hende vidste, at hun ikke kunne gemme sig for altid. Hun rejste sig sagte, drog fingrene gennem det flokete håret, og tog et dybt åndedrag, før hun gik mod køkkenet. Helena stod allerede der, klædt i en enkelt strikkegenser, med håret i en løs knude. Hun smilte varmt, da hun så Sara komme ind. Godmorgen, sagde hun, med en stemme, som bar en naturlig ro. Jeg håber, du liker kaffe. Jeg lader også te, hvis du foretrækker det. Sara rynkede panden svagt, som om hun ikke helt vidste, hvordan hun skulle svare på en slik enkel, venlig gæst. Kaffe er fint, mumlede hun, næsten genert. Helena hældte op en kop til hende og skøv den forsigtigt over bordet. Jeg håber, du sov godt. Sara nølte et øjeblik, før hun nikkede. Ja, bedre end jeg har gjort på længe. Hun følte sig næsten dum for at indrømme det, som om det var en svaghed og trængetryghed. Men Helena dømte hende ikke, hun bare nikkede forståelsesfuldt. De satte i stilhed en stund, nippede til kaffen, lod morgenen fylde rummet med en myg ro. Det var Sara, som til slut brød stilheden. Hvorfor gør du dette? Spurgte hun, ikke med mistro, men med ægte undring. Helena løftede blikket og lagde fra C-koppen. Hvad mener du? Dette, sagde Sara og gestikulerede vagt rundt C. Lad mig blive her. Hjælper mig. Du kender mig knapt. Helena lænte sig tilbage i stolen og pustede roligt ud. Fordi jeg ved, hvordan det er at føle, at ingen ser dig. Og føle, at du er usynlig i en verden, som går videre uden dig. Og fordi jeg lærte for længe siden, at et lille øjeblik af godhed kan ændre et liv. Nogle gange kan det til og med redde det. Sara svællede hardt. Ordene traf hende dybere, end hun havde forventet. Hun så ned på kaffen sin, som om svarene hun søgte lå skjult der. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal tage imod dette, indrømmede hun lavt. Helena smilte svagt. Du trænger ikke gøre noget. Bare vær her. Nogle gange er det nok. Det var en enkel sætning, men den bar en tyngde, som Sara kendte langt ind i sjælen. Hvor længe havde hun ikke kæmpet for at bevise, at hun fortjente plads, at hun måtte gøre sig fortjent til venlighed, og bare eksistere uden og måtte give noget tilbage, var en uvandt tanke. Men kanskje, bare kanskje, var det en tanke værd at holde fast i. Udenfor havde byen begyndt at vågne. Lydene af biler, folk som gik til job, verden som spandt videre. Men herinde, i dette lille køkkenet, var det som om tiden bevægede sig i et andet tempo. Som om det fandtes et lille rum af ro midt i alt kaoset. Sara så ud af vinduet, ud mod en verden, hun ikke længere følte sig ligge fortabt i.
Og for første gang på længe følte hun se ikke alene. En ny dag bringer altid med se et valg. For nogen er det et valg, de tager ud til at tænke. En del af rutinen, en naturlig strøm i livet. For andre er det en indre kamp, en afgørelse, som kræver mod. Da Sarah vågnede denne morgen, kendte hun vægten af dette valget ligge tungt over hende. Hun kunne blive liggende, synke tilbage i komforten, som Helenas lejlighed tilbød. Lad sig omslutte af den skøre trygheden, hun havde fundet her. Eller hun kunne møde verden igen, med al dens uforudsigbarhed og udfordringer. Solen havde allerede steget over horisonten, og gennem vinduet kunne hun se byen sagte komme til liv. Mennesker i tunge vinterfrakker bevægede sig gennem gatene, med blikket festet på dagen, som lå foran dem. De havde alle sine gøremål, sine bekymringer, sine glæder. De var på vej et sted. Sarah kunne ikke huske sidst, hun havde følt sig som en af dem. Som nogen med en retning, et mål, en plads i denne verden. Lugten af nytraktet kaffe nåede næsen hendes, og hun vidste, at Helena allerede var vågen. Det var noget betryggende ved denne lille rutine, ved at vide, at det var en kop kaffe ventende på hende, lavet af nogen, som brød se. Hun drog den varme uldgenseren rundt se, og bevægede se ind på køkkenet. Helena stod ved køkkenbænken, med håret samlet i en løs knude, en kop i hånden, og blikket vendt ud mod den klare blå himmelen. Godmorgen, sagde hun mygt, som om hun allerede vidste, at Sarah havde haft en urolig nat. Sarah nikkede og satte se ved bordet. Hænderne hendes omsluttede kaffekoppen, søgte varmen. Hun vidste, at hun måtte sige noget, udtrykke noget, men ordene sat fast et sted dybt inde i hende. Helena satte se over for hende, studerede hende et øjeblik, før hun sagde: Du trænger ikke bestemme alt i dag. Nogle gange holder det bare at tage et lille skridt. Et lille skridt. Så enkelt og likevel så vanskeligt. Sarah tog en slurk af kaffen, kendte hvordan den varme væsken forplantede sig gennem kroppen hendes, som om den gav hende en liten gnist af livskraft. Hun tænkte på Helenas ord kvælden før, om hvordan et lille øjeblik af godhed kunne ændre et liv, og hun forstod noget vigtigt. Helena gjorde ikke dette, fordi hun forventede noget tilbage. Hun hjalp ikke for at få noget i retur. Hun gjorde det, fordi hun vidste, hvordan det var at trænge en hånd at holde i. Jeg tror, jeg er red, indrømmede Sarah til slut. Stemmen hendes lav, næsten uhørlig. Helena nikkede. Ikke med sympati, men med forståelse. Det er lov at være red, sagde hun. Men frygt er ikke et stopskilt. Det er bare en vej, vi endnu ikke har gått før. Ordene hendes traf noget dybt i Sarah. Hun havde altid set frygt som en barriere. En væg, som hindrede hende fra at bevæge sig fremover. Men hvad om frygt i stedet var et tegn på vækst? Hvad om det var en del af rejsen, ikke en slut? Hun tog en dyb pust. Jeg vil prøve, sagde hun. Og selvom stemmen skalv lidt, var det ægte. Helena smilte. Det er alt, du trænger at gøre. Den dagen klædede Sarah sig for første gang på længe med en hensigt. Ikke bare for at komme sig gennem dagen, men for at møde den. Da hun gik ud døren, kendte hun kulden bitte i kindene. Men for første gang føltes det ikke som en straf. Det føltes som en påmindelse om, at hun var her, at hun levede. Og et sted dybt inde i hende kendte hun en liten gnist af håb. Livet har en mærkelig måde at teste os på. Nogle gange kaster det os ud i stormer, vi aldrig så komme, og andre gange sender det os en stille hvisking om håb, akkurat i det øjeblikket, vi er i færd med at give op. For Sarah var denne dagen en skør balance mellem disse to kræfterne. Da hun trådte ud af Helenas varme lejlighed og lod den kalde, skarpe vinterluften omslutte hende, var det som om hele verden holdt pusten, ventede på, hvad hun ville gøre videre. Gater, hun havde gået utallige gange, før virkede pludselig nye, fremmede, men også fulde af muligheder. Det var som om hun så dem med andre øjne. Ikke længere en skygge, som smeltede ind i omgivelserne, men en del af noget større, noget levende. Sarah gik uden mål, men med en intention. Og bevæge sig fremover, uanset hvor sagte. Hvert skridt var en sejr i sig selv, en liten handling af mod. Hun vidste ikke, hvad hun ledte efter, men hun vidste, at det ikke var at finde bak en lukket dør. Hun måtte ud, måtte kende verden igen, selv om det betød at kende på sårbarheden, som kom med det. Hun mærkede raskt, hvordan blikkene til forbipasserende vækkede gamle usikkerheder i hende. Var de nysgerrige, dømmende, eller var det bare hendes egen frygt, som skabte illusioner? Hun strammede grebet om skærfet rundt halsen. Lotpusten formede små skyer af damp i den iskalde luften. En gruppe mennesker stod samlet ved en kaffebar på hjørnet.
deres latter og samtaler en kontrast til hendes stille observation. En del af hende ønskede at snu og trække sig tilbage til trygheden hos Helena, men en anden del, en stærkere del, vidste, at dette var en del af processen. Frygten var en følgesvend, men ikke en fiende. Hun gik videre, og like før hun krydsede gaten, fangede et syn opmærksomheden hendes. På en bænk, tilsyneladende skjult for de fleste, satte en ældre mand med et skærf trukket tæt rundt se. Hænderne hans, grove og vejrbitte, holdt en liten kop, der et par slanter klirrede mod hverandre. Det var noget med blikket hans, ikke bare træthed, men også noget mere subtilt, en slags accept. Han forventede ikke mere, end han havde fået. Han håbede ikke på mere. Sara stoppede, nølende. Det var en genkendelse i brystet hendes. En smerte, som ikke bare var hans, men også hendes egen. Hun vidste, hvordan det føltes at være usynlig. At blive set, men ikke virkelig anerkendt. En gang havde hun været på den andre siden, siddende i kulden uden en hånd, som strakte sig mod hende. Men Helena havde set hende, havde valgt at handle i stedet for at se bort. Og nu stod hun her, med muligheden til at gøre det samme. Hjertet hendes bankede hardt, da hun nærmede sig manden. Han så op, overrasket, som om han ikke forventede nogen opmærksomhed. Sara nølte ikke længere. Hun satte sig ved siden af ham, ikke for at give almisser, men for at være der, og dele et øjeblik af menneskelighed. Det er kaldt i dag, sagde hun, og stemmen hendes var rolig, men fast. Manden nikkede sagte, som om han vidste ordene hendes, før han svarede. Det har været kaldere. Sara smilte svagt. Hun forstod. Livet havde sine egne vintre, og nogle af dem var langt værre end frost og is. Uden at sige mere, rakte hun hånden ned i lommen og trak ud den lille seddelen, hun havde i igen. Den betydde ikke mye for hende, men den kunne betyde alt for ham. Hun lagde den forsigtigt i koppen hans, men han så ikke på pengene. Han så på hende. Du behøver ikke, sagde han lavt, næsten som en refleks. Jeg ved, svarede hun, men nogle gange trænger vi alle en påmindelse om, at vi ikke er alene. Mandens øjne lyste et øjeblik, ikke af penge, men af forståelse. Det var ikke seddelen, som havde betydning. Det var handlingen, anerkendelsen, menneskeligheden i det hele. Sara rejste sig sagte, men før hun gik, lagde manden en hånd over hendes. En svag berøring, men fuld af mening. Tak, sagde han, og i det enkle ordet lå en dybde af taknemmelighed, som straks sig langt ud over det materielle. Da hun fortsatte videre, kendte hun en varme i brystet, en styrke hun ikke havde kendt på længe. Hun havde taget et skridt, ikke bare ud i verden, men mod noget større, mod forståelse, mod empati, mod et nyt kapitel i sit eget liv. Og akkurat som Helena havde gjort for hende, havde hun nået tændt et lille lys for nogen andre. Det var bare et øjeblik, bare en lille handling. Men nogle gange, i de mørkeste tider, er det netop de små lysene, som betyder mest. Det findes øjeblik i livet, som brænder sig fast i sjælen, som bliver en del af os på en måde, vi ikke kan forklare. Bare føle. For Sara var dette et af dem. Selv efter, at hun havde gået videre, kunne hun fremdeles kende den varme berøringen af den gamle mandens hånd mod hendes. Det var en følelse, som ikke bare rørte ved huden hendes, men også hjertet. Det mindede hende på noget grundlæggende, at vi alle, uanset hvor vi er i livet, bærer med os en længsel efter at blive set, forstået og accepteret. At vi alle på et eller andet tidspunkt trænger en udstrakt hånd. Hun trak pusten dybt, mens hun bevægede sig gennem de snødegte gatene. Hver indånding fyldte hende ikke bare med den skarpe vinterluften, men med en følelse af nyvundet klarhed. Kanskje var det dette, Helena havde forsøgt at vise hende hele tiden. At livets mening ikke lå i de store, spektakulære hændelserne, men i de små, hverdagslige øjeblikkene af menneskelighed. En venlig gæst, et smil, et ord sagt i omsorg. Disse tingene havde kraft til at forandre ikke bare andres liv, men også vort eget. Tankene hendes vandrede tilbage til hendes egen historie, til dagene, da hun selv havde følt sig fortabt og usynlig. Hun huskede nættene, der mørkede rundt hende, ikke bare var fysisk, men også en spejling af det, hun bar på indsiden. Hun huskede, hvordan hun havde sittet i stilhed og ventet på, at nogen skulle se hende, forstå hende, bry sig nok til at strække ud en hånd, og hun huskede dagen, Helena gjorde netop det. Det havde ikke været en stor handling, ingen spektakulær redningsaktion, bare en kop te, et varmt rom og nogle enkle ord. Du er ikke alene. Det slog hende nu,
i dette øjeblikket, hvor mye magt det lå i slike små handlinger, hvor stærkt de kunne væve mennesker sammen, skabe broer mellem isolerede øjer af ensomhed. Hun havde været en af dem, som troede, at livet handlede om at finde en stor hensigt, en mægtig skæbne, som ville give alt mening. Men kanskje var det ikke slik. Kanskje var det ikke de store drømmene, som virkelig definerede os, men de små valgene, vi tog hver dag. Hun så rundt sig. Byen var den samme, og alligevel føltes den anderledes. Hun lagde mærke til detaljer, hun tidligere ikke havde set. Lyset, som skinte fra vinduerne i caféerne. Dampen, som steg fra kaffekoppene til menneskene, som sat inde i varmen. Barn, som lå, mens de lagde engler i snøen. Det var som om en ny verden havde åbnet sig foran hende. En verden, hun havde overset, fordi hun var for optaget med at lede efter noget større. Pludselig vidste hun, hvad hun måtte gøre. Hun snudede sig, beina bevægede sig raskere end tankerne. Hun måtte tilbage til Helena. Ikke fordi hun trængte hende for at finde styrke, men fordi hun ønskede at dele den styrken, hun nå bare ind i sig. Da hun kom til døren, nølte hun et øjeblik. Ikke fordi hun var red, men fordi hun forstod, hvor vigtigt dette øjeblikket var. Det var et vendepunkt, ikke bare i hendes historie, men i hvem hun var. Hun bankede forsigtigt på, og i det døren åbnede sig, mødte hun Helenas varme blik. Du kom tilbage, sagde Helena mygt, med et lille smil. Ja, svarte Sara. Jeg tror, jeg endelig forstår. Helena sagde ingenting. Hun ventede, gav hende tid til at sætte ord på det, hun følte. Alt dette, det handler ikke om at blive reddet, fortsatte Sara. Det handler om at finde noget ind i sig selv, som er værd at redde. Og når du finder det, kan du ikke lade være at dele det med andre. Helena nikkede, øjnene hendes fulde af forståelse. Og hvad har du fundet, Sara? Sara smilte. At et lille øjeblik kan forandre alt. At et lille lys kan lyse op et helt mørke. At vi ikke trænger at have alle svarene for at gøre en forskel. Vi trænger bare at være der. Akkurat som du var der for mig. Helena trak hende ind i en klem. Og for første gang på længe følte Sara sig virkelig hjemme. Ikke i en bygning, ikke i en by, men i sig selv. Da hun gik ind og lukkede døren bag sig, vidste hun, at hun ikke var den samme person, som havde forladt denne lejligheden tidligere den dagen. Hun var stærkere nu. Ikke fordi verden havde forandret sig, men fordi hun havde gjort det. Det er øjeblik i livet, hvor vi indser, at vi ikke længere er de samme, som vi engang var. Nogle gange sker det sagte, som om vi gradvist vågner fra en drøm og ser verden med nye øjne. Andre gange træffer indsigten os som et lyn. En pludselig forståelse af, at vi har krydset en usynlig grænse. At vi har forvandlet os. At vi aldrig kan gå tilbage til den, vi var før. For Sara var dette et slikt øjeblik. Hun satte ved vinduet i Helenas lille stue. Hentede rundt en kop dampende te, mens blikket hendes hvilte på byen udenfor. Snøen dalte sagte fra himmelen. Mygge fnug som landede forsigtigt på bakken. Næsten som om de var beviste på sin egen skørhed. Menneskene på gaden hastede forbi. Pakket ind i tykke frakker. På vej til sine egne liv. Sine egne historier. Tidligere ville hun sætte på dem med en følelse af adskilthed. Som om hun var en tilskuer til en verden, hun ikke helt var en del af. Men nu følte hun noget andet. Noget dybere. Noget, som knyttede hende til dem. På en måde, hun aldrig havde kendt før. Du tænker på noget, sagde Helena roligt, mens hun satte sig i stolen over for hende. Sara løftede blikket og smilte svagt. Jeg tænker på, hvordan en lille handling kan forandre alt. Helena nikkede, som om hun vidste nøjagtigt, hvad Sara mente. Det er ofte slik. Vi tror, vi må gøre noget stort for at skabe en forskel. Men det er de små tingene, som virkelig betyder noget. Et smil. Et venligt ord. En udstrakt hånd. Sara tog en slurk af teen og lod ordene synke ind. Det var sandt. Hun havde været på randen af at give op, af at forsvinde i sin egen ensomhed. Men en eneste gæst, en kop te, en samtale, en påmindelse om, at hun ikke var alene, havde været nok til at drage hende tilbage. Det var som om Helena havde tændt et lys i hende. Et lys, hun ikke engang havde vidst, at hun bar på. Og nu følte hun det brænde stærkt, klart og varmt. Og hun vidste, at hun måtte bringe det videre. Jeg har altid troet, at jeg måtte finde min mening i noget stort, sagde hun efter en stund. At jeg måtte opnå noget spektakulært for at føle, at jeg betød noget. Men kanskje har jeg tænkt fejl hele tiden. Kanskje mening ikke handler om at opnå noget, men om at give noget. Helena smilte. Det findes ingen større mening end det. Stilheden mellem dem var fyldt med en slags fred.
En forståelse, som ikke trængte flere ord. Sara vidste, at hun havde fundet noget uvurderligt her. Ikke bare i Helenas venskab, men i indsigten om, at hun selv havde kraft til at skabe forandring. At selv om hun havde følt sig fortabt, havde hun aldrig været uden håb. Håbet havde altid været der. Ventende, skjult i de små tingene, hun ikke havde lagt mærke til. Hun rejste sig, gik mod spejlet i gangen og så på sig selv. Ansigtet, som stirrede tilbage, var kjent, men det var noget anderledes nå. Øjnene hendes, engang fyldt af usikkerhed, havde fået en ny glød. En styrke, hun ikke havde set før. Hun trak pusten dybt og smilte. Så, hvad vil du gøre nu? Spurgte Helena forsigtigt, som om hun allerede vidste svaret. Sara snudede sig mod hende. Jeg vil give tilbage. På samme måde, som du gjorde det for mig. Jeg vil være den hånden, som strækker sig ud til nogen, som trænger det, akkurat som du var for mig. Helena nikkede, øjnene mygge med stolthed. Verden trænger flere mennesker som dig, Sara. Sara ristede på hovedet, men hun smilte. Verden trænger flere mennesker som os. Mennesker, som forstår, at et lille øjeblik kan betyde alt. Da hun gik ud på gaden igen, kendte hun ikke længere den samme kulden. Vintervinden bed fortsat i kinderne hendes. Snøen samlede sig fortsat på skuldrene hendes. Men inde i hende var det varmt. Hun vidste, at livet ikke kom til at blive let. At det fortsat ville komme dage, hvor hun tvilte. Hvor mørket forsøgte at krybe ind igen. Men nu vidste hun også, at hun ikke var alene. Og at hun altid kunne være lyset for nogen andre. For kanskje var det netop dette livet handlede om. Ikke at søge efter sin egen storhed, men at se storheden i de små handlingene. Og forstå, at et enkelt smil kan lyse op en hel dag. At en kop te kan varme mere end bare hænderne. At en udstrakt hånd kan redde et liv. Og med det begyndte Saras nye rejse. Ikke som en person, som lette ettersvar, men som en person, som var klar til at give. Klar til at være et lys i andres liv, slik Helena havde været i hendes. Og kanskje, bare kanskje, ville hendes lille gæst en dag redde et andet menneskes liv. Akkurat slik Helenas gæst havde reddet hendes. Ikke glem at abonnere på kanalen og aktivere varsler for flere historier som denne. Og fortæl mig, har du nogen gang oplevet, at et lille venlig gæst forandret nogens liv? Se vores næste videoer for mere inspiration.